Velkommen til webinaret om animationsfilm med Viond. Jeg hedder Charlotte Sederstrøm, og vi skal være sammen næste halve times tid, hvor jeg skal prøve at lære dig lidt om animationsfilm, så du måske får nogle idéer til, hvordan du kan bruge det i din forretning, i din virksomhed, til kolleger, til studerende osv. Jeg holder webinarer sådan jævnligt en gang om måneden, i hvert fald har gjort de sidste mange år, og det kredser tit om de samme emner. Det er jo sådan det, jeg hovedbeskæftiger mig med, og det er at lave e-læring. Og det er derfor, de her programmer, det er dem, jeg bruger dagligt. Og Viond er en af dem, altså til at lave animationsfilm. Et andet er Camtasia, som jeg bruger til videoredigering. Det holder jeg også webinarer om. Og Articulate Storyline, som er et forfatterværktøj til at lave e-læring eller e-learning. Og Rise, som også er et forfatterværktøj, og endelig PowerPoint, som jeg bruger til alt muligt, også til at lave små film og til at lave grafik osv. Så med den her palette, det er sådan mit værktøj, kan man sige. Og i dag er det Viond, altså at lave små animationsfilm, figurer, der bevæger sig, lave scenarier, hvor der er speak på. Så nu skal du høre, hvordan jeg har planlagt den her halve time. Jeg begynder med at vise dig et eksempel, så du får en fornemmelse af, hvad det er, de her animationsfilm kan. Derefter viser jeg dig teknikken til, hvordan man gør det. Altså jeg prøver at lave en lille video med sådan nogle animationseffekter i. Og så prøver jeg sådan at løfte lidt op og sige, hvad er principperne i at anvende sådan et program her. Og til slut så lidt fif, så du kommer hurtigt i gang, hvis det er noget, der har givet dig inspiration. Så det er sådan vejen i den her halve time. Og selvfølgelig kan du bare stille spørgsmål. Jeg holder øje med, hvad der bliver tastet, så du kan både altså, skrive i spørgsmålsfeltet. Du kan også række hånden op, hvis du hellere vil komme igennem på mikrofonen, så kan jeg lukke den op for dig. Så nu går jeg i gang med at kigge på selve programmet i Viond. Og der skal vi ind her i Viond, og så får du den her. Måske har du set den her lille teaser, det var den, jeg har lagt på LinkedIn og på Facebook, for at trække jer til det her webinar. Og det er sådan en, ja, du kan selv se, den fylder sådan, eller varer cirka 25 sekunder, og det er jo det her med, at mange animationsfilm, det er meget kort. Det er typisk for at skabe opmærksomhed om et produkt eller en service. Det kan også være til noget læringsmæssigt, nogle scenarier, man vil opbygge, hvor man skal forholde sig til det som kursist eller studerende. Men det her, det er altså noget, der er beregnet til sociale medier, så det skal være hurtigt, og der skal være et budskab. Og mit budskab i den her lille sekvens, det er, at der er en løsning på, hvis man skal kommunikere med nogen, og det er at lære at lave animationsfilm. Så det kan man lære på det her webinar. Nu sætter jeg lige den i gang, så kan vi lige prøve at se, og så kan jeg fortælle imens, hvad der sker. Det, der er i Viond, det er, at der er sådan selve filmen heroppe, eksemplet, og hernede er tidslinjen, hvor man kan følge, fordi det er jo film, så det foregår over tid, og det er det helt afgørende, når man arbejder med animationsfilm, det er videoer, det er noget, der forløber i nogle forskellige sekvenser over tid. Og her kan du allerede se, at der er nogle tal, der er 6 små sekvenser, den her video består af på de 25 sekunder. Og når jeg sætter i gang med preview heroppe i højre side, så kan du følge med hernede og selvfølgelig i billedet og se, hvad der sker. Lad os prøve at se, hvad den her film har. Så når jeg previewer... Skal du have inspiration til nye måder at kommunikere på? Arbejder du alene eller sammen med andre? Så glider der sådan en lille... Kom til gratis webinar om, hvordan du udvikler animationsfilm. Så var der en, der lige talte, og ja, der kommer noget... Ja, jeg holder webinar onsdag den 11. august kl. 13. På en halv time får du overblik over, hvordan du kan udvikle dine egne animationsfilm med og uden speak. Sådan, det var det. Længere var den ikke. Så nu går jeg ud af preview, så jeg lige kan forklare lidt om kort, hvad det er, der er sat ind, hvad jeg har gjort her. Så den første sekvens her, der er sådan et billede her, hvor de her sidder, de her figurer. I kan se, alle figurer er faktisk sådan nogle elementer og objekter. Og nogle af dem kan man tage som sådan nogle halvfærdige billeder, de allerede der ligger i systemet, så kan man selv redigere i dem og tage noget mere væk eller lægge noget mere på.
sådan at man kan sammensætte scenen, altså hvad er det, hvor er vi henne, hvad skal der ske, hvor mange personer er der med, og så videre. Og så har den sådan en overgang, der går lidt, der er nogle ringe, måske lidt du mærke til i starten, der står hernede i venstre side, rings duration, 2 sekunder. Det er sådan introduktionen, der er sådan nogle ringe for at skabe opmærksomhed. Og efter det, at de har siddet der og bare set sådan ud, så skifter vi over til, at han ændrer ansigtsudtryk, og der sker også noget med, at der begynder at være noget bevægelse i forløbet. Det næste scene, scene 3, der kommer den her figur ind på, og hun har rettet sig op, og han taler. Man kan se hernede under, hvor speaken er, at hernede der er et lille bitte ansigt på den her speak. Der har jeg fået en af mine kolleger her til at indtale noget. Og der kan se, at der er et lille hoved af ham her på, så det er ham, der taler, så derfor bevæger han munden, når man kører igennem den her scene. Og den fortsætter hen over den her scene, hvor de sådan bliver begejstret, og der kommer sådan en label ind her med, at, hvad det handler om. Og så den næste scene her, der er et fotografi. Det er bare et stillbillede af mig selv, som jeg har sat ind, og der er en lille overgang til det. Og derefter så et andet stillbillede til sidst, der handler om, hvornår er det, og så videre. Ikke? Så det bliver mere roligt, men der er lidt fart over feltet i starten, og så bliver det mere roligt til sidst, og med nogle facts. Så det er opbygningen af sådan en Viont-film. Så det var altså lige begyndelsen for det, sådan så du har en fornemmelse af, hvad sådan en sekvens går ud på. Lad os prøve at kigge en gang på, hvad det er godt til. Det er godt, fordi man kan altså rimelig hurtigt lave nogle små film. Og det er, jeg synes, det er sjovt at sidde og lave, ikke? Fordi man kan selv ligesom designe sit eget teaterstykke. Så man skal sådan tænke det som film, og så selv prøve at digte, hvordan kunne det se ud. Og så er det et godt alternativ til video, fordi det at optage en video med nogle personer, der taler, og der skal være det rigtige lys og alt muligt, jamen det er tit ret kompliceret at få til at blive godt, hvis man skal vise en eller anden situation. Så er det noget, der er ressourcekrævende, mens at hvis jeg laver det som en lille Viont-film, så behøver jeg bare selv at sidde ved en computer, og så kan jeg lave det relativt hurtigt. Og det bliver også mere neutralt. Jeg kan vælge nogle figurer, som måske ikke sådan er, altså folk ikke siger, nå, hvem er det, og sådan, det ligner ikke mig, eller det ligner ikke nogen, jeg kender. Det bliver sådan lidt mere sådan abstrakt. Og så er det rigtig godt til sociale medier, fordi man kan komme ud med nogle hurtige ting og nogle effekter, som fanger opmærksomheden. Det er rigtig godt til cases, altså fordi jo det er en scene, man ligesom sætter med noget baggrundstæppe, så man kan hurtigt sige, hvor er vi henne, hvem er med, og de kan tale, så der kommer sådan en lille historie ud af det. Og det er også selvfølgelig godt til at se noget over tid, der sker. Først sker der det, så gør vi det, og så videre, hvis det er nogle arbejdsgange, man vil vise. Og det er også godt til noget helhed del, fordi man faktisk også kan zoome ind på situationer og gå tilbage til overblikket igen og på den måde bevare forståelsen for noget helhed. Nu tager jeg og går tilbage, fordi nu skal jeg i gang med at vise dig, hvordan du sådan set laver de her film fra starten. Fordi nu er det jo et færdigt eksemplar, og det er jo nogle gange det er nemmere at lige forstå det, hvis man ser noget, der er lavet, og så starter jeg forfra. Nu vil jeg lave en anden film end den her. Så jeg starter lige helt fra blankt. Nu går jeg ud i Viont, og når man kan tage en prøvelicens, så kan du se, om det er noget for dig. Og nu har jeg lavet en hel masse film, så der ligger lidt forskelligt her. Men oppe i højre hjørne, der kan man simpelthen sige, at jeg starter på en frisk. Nu skal jeg lave film. Så jeg vælger Create. Og så er der i programmet sådan 3 veje ind, og det er ikke fordi, hvis man har valgt en vej, så er man ligesom fortabt, og så er det kun den, man kører på. Man kan godt blande de her to, men der er sådan en lidt forskellige typer, der er her, og så er der sådan noget, de kalder business friendly, jeg ved ikke. Der er sådan mere nogle andre persontyper. Der er flere sådan i forskellige uniformer og alt muligt sådan fra forskellige brancher. Og så endelig er der whiteboard animation. Måske kender du nogle andre programmer det her med, at man ligesom ser sådan en hånd, der tegner. Så det er også en form for animationsfilm jo. Og dem kan man også lave herinde.
De kan også være udmærket. Det bliver bare hurtigt. Det skal ikke være særlig langt, fordi man gider ikke at sidde og vente på, at der bliver tegnet noget. Så dem skal man være lidt forsigtige med, men de er bestemt også sjov og kan have effekt. Jeg prøver at tage sådan en business friendly, og så tager vi i gang her. Så skal jeg se, hvad der sker. Fordi man bliver simpelthen præsenteret med det samme for en scene, der ligesom er sat i gang. Så den har sådan et startbillede her, og det kan jeg jo vælge at smide væk, og så sige, nej, det skal ikke være sådan. Så nu først, hvis jeg nu siger, at jeg vil sige, der var noget af det her, jeg godt kunne bruge, det er jo måske ikke helt fjollet til den film, men ham der, ham gider jeg altså ikke at have. Så kan jeg markere ham og delete ham. Og sådan kan man altså markere og delete de her elementer, fordi det er bygget op af objekter, man sætter ind og placerer, ligesom PowerPoint lidt, ikke? Og så kan man flytte rundt på dem og ændre størrelse. Så det er sådan princippet i det. Så kan man altså rydde det lidt, så der ikke er så meget. Men nu er jeg ikke så, jeg synes ikke rigtigt, den her stil og det her kontormiljø, det er noget, jeg kan bruge til det, jeg vil. Jeg vil gerne have en situation, hvor man er i sådan en form for reception i en virksomhed. Måske noget i form for en eller anden messe, hvor man kan komme ind og møde nogen. Så jeg synes ikke det her, det er jo altså noget amerikansk, mange af tingene, men vi kan heldigvis selv styre rigtig meget af det og bestemme og selv komponere ting. Jeg smider den væk med et delete. Man kan så gå ind her nu og højre klik, og så kunne man prøve at kigge i templates. Det er altså sådan nogle halvfærdige opsætninger af baggrunden, og der er alle mulige, kan vi sige, kategorier. Og under hver kategori er der så nogle forskellige opsætninger. Her under HR er der 60 forskellige bare. Og man så kan bladre igennem og se, er det noget af det her, der vil passe til den situation, til det, jeg skal fortælle om. Om ikke andet kan man i hvert fald få noget inspiration ved at kigge dem her igennem med de her templates og se, om der er noget, der passer ind i den kultur og den opsætning på det, man skal lave. Så det er altså en vej, det er sådan at tage en halvfærdig baggrund, og så køre videre fra den, og selv måske slette nogle ting, og tilføje nogle andre. Men jeg vil hellere prøve at starte med at selv lave ligesom have en baggrund, hvor jeg selv bygger tingene op. Så jeg lader de der templates være. Jeg vil i stedet for hellere vælge en baggrund selv, og det kan man altså også, hvis man bare har sådan en blank og siger, at jeg bestemmer selv. Så kan jeg gå ind heroppe i højre hjørne og sige background, og der er to typer, jeg kan vælge mellem. Jeg kan enten vælge noget, der ligesom har en eller anden lokation, altså er vi ude, er vi inde, er vi i en skole, er vi i en kælder, er vi på en tagterrasse, eller hvor er vi, eller noget, der er helt neutralt, som er bare mønstre. Det kan godt være, at jeg siger, men det, jeg skal lave noget om, det er ikke et specifikt sted. Det er noget meget sådan generelt om vores services, og vores kunder kan være alle mulige steder i verden, eller alle mulige, se ud på alle mulige steder, måder. Så vi vil ikke sådan låse os fast på noget bestemt, så der er nogen, der siger, at det kan de ikke genkende. Men nu tager jeg locations, for at du også kan se det. Og her er så igen en hel masse valgmuligheder, og det er faktisk et af de væsentligste ting ved Vion, det er, at man skal lære nogle af alle de her forskellige muligheder, der er. Nu prøver jeg bare lige lidt at skrive office, og så ser vi, hvad der sker. Og så tager jeg bare en eller anden. Man kan jo altså scrolle rundt i dem her i lang tid for at finde noget, der er fint. Og den er altså et låst, ligesom sådan et billede, så jeg kan ikke fjerne skærmen eller noget. Jeg kan ændre lidt på farverne heroppe i højre siden. Der kunne man godt ændre gulvfarve og vægfarve, men nu lader jeg det være, ikke? Fordi nu skal vi i gang med at putte nogle figurer ind, der kan bevæge sig. Jeg begynder først med, tror jeg lige, jeg vil møblere lidt. Heroppe i props, der kan jeg jo skrive for eksempel table. Og så tager jeg bare et bord og klikker og sætter det ind, og jeg kan jo selv finde ud af, hvad størrelsen. Jeg tror sådan der cirka, og lad os se, om ikke vi kan få en stol også måske. Ja, måske tager jeg sådan en der. Og så siger den vender den gale vej, men altså heroppe, for hver gang man har et element markeret, så er der nogle egenskaber for det element, og der kan jeg altså heroppe spejle det, så vender stolen den anden vej. Så jeg kan altså tilpasse elementerne sådan lidt afhængig af hvad jeg har brug for. Sådan. Og jeg tror egentlig også, at vi lige skal have en kop kaffe. Heroppe under props, der er selvfølgelig rigtig mange elementer, som man kan søge på.
og så kan man jo bygge op. Men altså en god ting at tænke over, det er at overveje, hvor få ting du kan nøjes med at have med, fordi det handler ikke om at putte en hel masse ting ind, fordi det skaber altså forvirring, og det mangler fokus for det, som er budskabet. Så nogle få ting til lige at sætte, hvad er stemningen i det her, den her scene. Og så vil jeg have fat i nogle personer. Characters, og der er de kategoriseret i forskellige typer, og der kan du måske finde nogen, der minder om det miljø, du er i. Nu tager jeg en eller anden her. Og de her, det er jo sådan set figurerne, der er det centrale, fordi det er jo dem, der kan, man kan få til at bevæge munden og sige noget og lave nogle handlinger og reagere på forskellige måder. Det er sådan set det, der gør Vionde interessant. Nu tager jeg hende her og klikker lige herop, så kommer jeg af med den. Og så vil jeg gerne have, at hun simpelthen går ind fra højre og stiller sig cirka ved bordet og vender ansigtet ud mod os og skal sige noget. Så i den her scene her, så tager jeg og flytter hende udenfor først. Fordi hun skal starte med, der skal ikke være, hun skal ikke være der. Hun skal ligesom dukke op, når filmen går i gang. Det kan være, at jeg vælger at sige, ja, jeg tror, jeg vil vente med, at vi først så lader vi lige et stillstand, hvor vi har det her, måske noget musik. Og så bagefter, så skal hun komme ind efter nogle sekunder. Så jeg tager og hernede på plusset, ligesom jeg havde 7 scener i min egen film lige før en teaseren, så fortsætter jeg fra den sidste scene. Det vil sige, at jeg beholder alle elementerne på samme sted, som de var før, og nu gør jeg noget andet. Så det er altså meget princippet i Vion, det er, at man fortsætter fra før, men så laver man en ændring, sådan, så man ligesom kommer, figurerne gør noget andet, så laver man simpelthen et nyt lille element hernede i tidslinjen, og så gør de noget andet nu. Nu skal jeg have hende her til at komme ind på gulvet her, og der er heroppe, der er actions, det vil altså sige, hvordan skal hun bevæge sig, hvordan skal hendes udtryk i ansigtet være, og så er der noget, der hedder motion path, det er, hvilken sti skal hun bevæge sig i. Jeg begynder med at sige, at hun skal være walking. Og jeg finder noget dernede, der er jo mange forskellige, kan du se. Jeg tror, vi tager bare den her walking her, så får hun den. Og jeg vil gerne have, at hun vender ansigtet, skal lige tilbage her, til direction. Jeg tror, hvis hun kigger left, hvordan ser det så ud? Sådan der. Så kan jeg altid få hende til at vende ansigtet mod os, når hun er kommet ind. Så nu foreløbig har hun ansigtet sådan her. Så skal vi have hende til at bevæge sig i en motion path, og jeg siger, at det skal være en linje, og jeg vil gerne have hende til at gå her fra venstre mod højre. Og så kan jeg sige, så bliver hun der ligesom 2 gange. Så hvor starter hun, og hvor slutter hun? Så jeg klikker i hende, og så kan man se, at der er en figur, jeg vil lade hende stoppe her. Og den bevægelse, hun har, den sætter jeg til autofit heroppe, det vil sige, at den varer lige præcis så lang tid, som den her blok varer. Fordi hun skal gå ind her, og når hun så skal til at vende sig rundt mod os, så laver jeg en ny her, og fortsætter fra sidst, så står hun nemlig her. Og herfra, der vil jeg gerne have, at hun skal være standing, for hun skal ikke blive ved med at stå og gå på stedet. Så der er hun standing. Det er, hun står sådan her. Og jeg vil gerne have, at hun vælger at have ansigtet mod kameraet. Ud til os, sådan. Så nu har vi hende gående ind og vender sig om mod os. Så nu tager vi den lige herfra og previewer, så du kan se, at nu kører det, som jeg i hvert fald havde planlagt. Vi går herhen, og hernede på linjen kan jeg se, at nu kommer hun gående, og her bremser hun op og står stille. Så nu vil jeg gerne have hende til at sige noget her, fordi nu skal hun sige noget til os. Så det er altså vejen, det er at bygge de her scener op, og så kan man altså putte på efterhånden. Det er vigtigt det der med at finde ud af fra starten, hvor meget der skal være. For hvis jeg nu pludselig putter en plante ind her, jamen så virker det underligt, at den pludselig dukker op i scene 3, når den ikke har været på de andre scener. Så derfor er det der med, at man continuer fra det, man startede med, medmindre man vil lave overraskelser. Det kan man jo godt. Man kan godt have noget dukke op. Jeg kan jo for eksempel her, mens hun går ind, så kunne jeg jo godt have sådan heroppe, at der er mulighed for at sætte tekster ind. Så kan man altså ligesom i PowerPoint sætte en tekst ind, og så skrive et eller andet her.
mød mig på messen. Bliver det meget stort det her, så jeg tror lige, jeg går op her, og i bogstavet kan man nemlig sætte størrelsen ned, og jeg tror nok, at Monique, at det her, det er fint. Jo, den passer meget godt. Måske skal jeg flytte den lidt, så den står pænt ind i det her. Og det er så kun i scene 2, så når vi kommer herhen, så er den væk igen. Og den her kan man så også sætte selvfølgelig bevægelse på, så den ligesom i PowerPoint dukker op ovenfra eller fra siden eller forskellige effekter. Men nu lader vi den bare være, fordi nu skal hun sige noget. Når jeg vil have figurer til at sige noget, så skal jeg markere den for at fortælle programmet, at nu er der en, der skal sige noget, og det er det her. Fordi jeg kunne få hende til at bevæge sig på en eller anden bestemt måde, eller hobby, begejstring, eller hvad jeg nu finder på, hvad vej vender ansigtet, og så er der en mikrofon, det er det her, med at tale. Og så var der nogle forskellige effekter, hvordan man dukker op, og hvordan man forsvinder, og så den her motion path. Det er de ting, jeg kan gøre med figuren. Og nu vil jeg gerne have noget speak på, så jeg gør sådan her, og så kan jeg sætte en dialog på, hedder det. Og jeg kan vælge selv at speak det til min mikrofon her. Jeg kan også have sådan en autogenereret tekstmaskine, ligesom hvis jeg nu, hvor jeg får lavet sådan en syntetisk tale. Den er sådan, den kan godt gå på dansk, men det er ikke super godt. Så hvis jeg nu siger, kom, og skal jeg også lige skrive på dansk, kom og mød mig på messen. Og så skal hun ikke tale engelsk, men hun skal tale dansk, siger jeg. Man kunne også, altså de er jo rigtig gode selvfølgelig, de engelske automat-tekst. De er selvfølgelig meget bedre end de danske. De har en lidt skidt accent, nogle af dem. Så der er tre forskellige stemmer. Jeg tror bare, vi tager Frida, og så siger jeg, autogenererer noget speak til hende. Og så kan jeg se, at der er kommet et lydspor hernede. Og det fungerer sådan, nu tror jeg, rykker den lidt. Så hun ikke lige når hun skal lige nå at lande herinde. Så når jeg afspiller bare den her, så skal I også kunne høre det. Så bare lige et øjeblik, den skal lige gøre klar. Med teksten også, eller med spiken. Og så kan vi lige høre den lille. Kom og mød mig på messen. Det var meget hurtigt, ja. Kom og mød mig på messen, sagde hun. Så, men den kunne jeg altså selv speak i stedet for, eller få nogle andre til at speak det. Man kan jo også hente en lydfil og importere den. Så det kan man vælge at bruge dem, eller hvis man skal lave noget på engelsk, eller på andre hovedsprog, så fungerer det bedre end på dansk. Sådan er det jo. Indtil videre i hvert fald. Så det er sådan vejen i det her, og nu kunne jeg jo sætte nogle flere ting ind, og fortsætte, og have nogle flere personer, der kommer ind, og man kan få hende til at ændre udtryk, hvis jeg nu fortsætter scenen her igen. Altså, der er jo rigtig mange, kan vi sige, udtryk, man kan have, hvor man bliver overrasket, eller udtryk, jeg ser hernede, der er en masse ting, hvor man kan få dem til at blive forskrækket, eller hvad der sker, ikke? Eller forvirret, eller ja, alle mulige følelser. Så det er sådan, hvad man nu skal fortælle, hvad for en historie og nogle reaktioner, der skal være på de her personer. Nu tror jeg, vil sådan lige vise nogle af de sidste, kan vi sige, muligheder, der er her, selvom der er mere at kigge på, selvfølgelig, end lige det her, jeg viser. Men det er de centrale ting. Jeg kan lige vise noget med kameraposition, fordi man kan også zoome ind og ud. Hvis jeg trykker på kameraet herop, så kan jeg lave sådan hvor hende starter filmen. Hvis nu siger jeg, at jeg vil godt tænke mig, at filmen den starter, men vi kun ser det, jeg bor, så vi ligesom tænker, hey, hvad er der mere? Så kan jeg tilføje en kameraposition mere. Og det er så den lyse her, og så kan jeg have, at den går fra at være i det lille felt, og til at den zoomer ud, og vi ser hele arrangementet. Og det fylder hele de 2,5 sekund her, så når vi previewer lige, skal du lige se, hvordan vi ligesom kan starte filmen i et område, og så bevæge os ud og se, så dukker der mere og mere op. Kom oven ind. Kom om, lad mig på messen. Og sådan der. Så det var sådan lige en kort ind rundt omkring det her. Og jeg kan sige, at principperne i det, at det er webbaseret, det her Viont, det vil sige, du gemmer det i skyen, og du kan logge på fra forskellige PC'er, man arbejder fra PC for at designe de her, og når man er færdig, så kan man altså
gemme dem som MP4 eller som GIF'er, sådan at du kan lægge oplåben til YouTube eller til de her sociale medier og putte dem ind i e-learning eller så videre. Det gode ved det er, at der er mange sådan ligesom forprogrammerede ting, og der er også masser af elementer. Og man kan også selv uploade, jeg ved ikke om du kan huske, jeg havde i starten et foto af mig selv, men man kan altså uploade masser af elementer og lyde og musik, som man har selv på sin adgang fra sit drev, som ikke har noget med Beyond at gøre, så man kan altså selv lave grafiske elementer og komme ind i det her, så man er ikke bundet til, at man skal bruge de her ting, der er i programmet. Og man redigerer direkte ned, kan man gøre ned i tidslinjen og trække tingene, så det er rigtig, rigtig fint. Og når vi kigger på FIF, der er i det her, så er det en god idé at tænke sig om, inden man går i gang. Det er sjovt at sidde og lege programmet, men det giver størst udbytte i forhold til budskaber, hvis du ligesom har gennemtænkt, hvad er det for et budskab, jeg skal ud med i filmen, og eventuelt lave et storyboard, altså de tegner op skitsemæssigt, hvad skal der være i scenerne, og hvordan starter det, hvordan slutter det, og lad være med at putte for mange ting på, selvom det er fristende. Prøv at gøre det så enkelt, så budskabet står klart, og vi ikke behøver så lidt som muligt at tænke. Og så det der med at fortsætte scenerne, så man har hele tiden de ting, man har lagt på, at det kører videre, så opleves det som en film, der hænger sammen for brugeren. Og man kan selv også designe sine egne figurer, så man ikke behøver at bruge de her faste, men man kan faktisk selv fuldstændig designe folk med hudfarve og hår og næse og alt muligt og tøj og sådan noget. Der er derinde sådan helt komplet sæt, man sidder og bygger sine figurer op med. Og det tager selvfølgelig lidt tid, men måske kan det være en god idé, hvis man har en særlig målgruppe, man gerne vil ramme. Og det samme med baggrund og elementer, der kan man altså også selv ligesom gøre det. Og det jeg også bruger det til, det er jo altså, at jeg kan gøre dem interaktive ved at putte filmene ind i et e-læringsværktøj, så de også bliver, så brugeren kan bestemme og klikke på figurer og sådan noget, så man gør det til scenerne, til noget, hvor man kan sætte nogle dilemmaer op, hvad vil du gøre i den her situation, og så smider man 3 svarmuligheder ind, og så får man noget feedback, så man altså bruger dem aktivt som læring, som e-læring, ikke? Så, men altså, det er jo, hvad du skal bruge det til, og kan se muligheder i for dig. Jeg tjekker lige, om der er spørgsmål her, og ellers så vil jeg lige vise, vi klipper lige, ja. Herinde på vores IT-universets webside, der har vi under kurser noget, der hedder webinar, og derinde kan du se og tilmelde dig efterårs sommer, sensommerens arrangementer, og du kan gå ind og læse lidt mere om, hvad det er for nogle webinarer, de er jo selvfølgelig gratis og så videre, ikke? Så der er en oversigt over det hele. Jeg, der har været med her på webinaret, I får tilsendt den her optagelse. Og så håber jeg, at I kommer i gang med Beyond, eller får tænkt over, hvad det her kan bruges til. Fordi det er jo altså en sjov mulighed at kunne lave sådan nogle film ind i sit til både til sociale medier og til e-læring, og som på websider, det er jo også godt til at præsentere produkter eller services, at man viser nogle film, fordi det er altså et virkelig stærkt medie at lave videoer. Og så især, hvis du laver med sådan nogle figurer, hvor det kan blive lidt hurtigere og lidt nemmere end de store videosetups, man ellers måske skal have fat i professionelle videofotografer med lys og studie og så videre, så kan det her være en hurtig vej til at lave nogle scener, som gør indtryk på dine kursister, eller dine kunder, eller hvem det er, du henvender dig til. Jeg håber, at vi ses til et andet webinar. Jeg har i hvert fald i september om at udvikle e-læring, og ellers er du altid velkommen til at kontakte mig, hvis du har noget, du gerne vil snakke med omkring digital læring generelt, så er jeg klar, og ellers så tak, fordi du så med her i dag.